Velkommen til en lille tur med dronen rundt i rismarkerne her i Isaren. Og som man kan se på træet her, så er ikke nok med rismarkerne, det er grønne. Også rigtig, rigtig mange nye skud. I Thailand der falder bladene selvfølgelig også af træerne, ligesom i Danmark, men det gør de bare, simpelthen så er det også varmt. Og så kommer der nye blade på, som man kan se her, så er det jo rigtig fint nye grønne blade. Vi kommer ud, vi kan se, at der er faktisk rigtig meget vand stadigvæk i rismarkerne, og det er jo ikke lige det bedste scenarie at komme ud og plante ris i en rismark, hvor vandet det allerede er overrislet rismarken. Så det er en god idé at lige vente ind, til man kan komme til at køre med en traktor, og man kan få sin ris sat, så de ikke går hen og bliver drukner i alt det vand. I 2022 her i år, sæsonen, har vi haft en del vand i starten her, og det gør, som man kan se her, at bønderne er ude og justerer vandmængden i rismarkerne. Man kan åbne og lukke for de her diger, og på den måde der kan du justere den mængde af vand, du skal have ind og gøre med i din rismark. Men som sagt, i år her, 2022, har vi haft en kæmpe portion vand i starten af regntiden. Det giver jo en lille forsinkelse til bønderne, at de kommer ud og arbejder i deres rismark, fordi du ikke kan lave noget med en traktor i det pløre, de bliver til. Risene vil simpelthen dø, hvis du sår ris eller sætter ris i de rismarker med så meget vand. Det kan de ikke holde til. Men man kan justere, så man kan lukke vand ud og ind af rismarker. Det er det gode ved rismarker her i Saren. Der er et system med små kanaler og små vandløb. Nu prøver vi lige at tage en tur op og se ud omkring området omkring, hvor vi selv dyrker ris i familien. Nogle af rismarkerne, kan man se, de er grønne, der er ris. Andre, de ligger lidt lave, der er for meget vand, og der venter man lidt. Og der kan man se her også i billedet her, de der er rigtig grønne, de rigtig tætte grønne rismarker. Det er de danar, altså de små rismarker, man bruger til at lave risstrå, som man sår fra frø til plant, og så tager man planten og sår ud, eller sætter ud i de store rismarker. Så det er sådan nærmest systemet, man bruger her i Saren. Der er to måder. Som sagt, altså du kan strøge din ris ud på marken, der skal du gøre det, mens det er tørt. Så kommer risen op, og så skal vandet så komme og forsyne den rismark. Ellers så tager man en danar, altså en rismark, sår den rigtig tæt til, og så når de er 40 cm høje, så tager man hele muligheden op, sorterer det ud, og så, som man kan se nederst i billedet her, der går der nogen lige i den rismark, der er her fremme i billedet. Lige nedenom, der kan du se, der går en og sætter ris ud i det vandbassin, der er der. Velkommen til ugens update her i Udon Thani på de grønne marker. Rismarkerne i Udon Thani er jo ved at blive sat. Billedet her, det billede du kigger på her, er en rismark, som er sat til med ris rigtig, rigtig tæt. Og det er jo en af de her marker, man bruger til at lave, Der tager man risene her og sætter ud, når de er blevet store nok. Altså simpelthen, det her det er en mark, hvor man laver planterne til de andre rismarker. Så sår man dem her først rigtig tæt. Så tager man hele pisset op, og så sår man dem ud, altså sætter man dem ud i sine rismarker. Her har man lige en eller to danar. Det her er jo en danar, sådan en rismark. Så tager man en eller to danar, ligesom i billedet her. Og når de så er de her 40 cm høje, så tager man hele pivetøjet op og sætter dem ud i alle sine rismarker. På den måde, der har man en god afstand. Man bestemmer selv sin afstand mellem ris. Ris skal gerne stå på omkring 20x20 cm. Og det kan man jo helt fint bestemme, når man tager hele pivetøjet op, skiller dem af og renser dem, og så sætter dem ud strå for strå bagefter. Problemet her i Saren, når det regner rigtig meget lige i starten af regntiden, ja, det er, som du kan se her i billedet, man kan ikke komme til at så ris og sætte ris. De dør simpelthen, når der er så meget vand i, som det her. Så man er nødt til lige at få drænet noget vand væk, og så lige vente en lille rumtid, og så kan man få sat sine ris og få lavet sin rismark færdig. Men som det ser ud her, der er man nødt til at vente lidt. Det er simpelthen for meget vand endnu i marken. Her har vi en bundemand, der dyrker de her dunbarm. Dunbarm, det er en palme, som producerer de her små dejlige frugter her. Nu lige prøve at se, om jeg kan zoome lidt ind.
det her. De her frugter, det er det, man laver biodiesel af. Og det er også det, man laver madolie af. Træet, palmen her, dunbarm. Isarens natur er fantastisk. Vandbøflerne elsker at ligge ude i de her fugtige marker. I det hele taget, vandbøfler, som i billedet her, skal have vand. De skal have et eller andet sted, hvor du har en sø eller et vandhul, de kan gå i. Ellers så har de det ikke så godt. Så den bedste service, du kan give sådan en vandbøffel her, det er et kæmpestort vandhul. Et dejligt, dejligt dyr. Og se den der, hvordan den ligger og snurrer sig i vandet der. De hygger sig.